Der er mange, der siger, skal der ikke ske noget nu, og skal vi ikke skynde os at sende militær isenkram ned? Og der må jeg bare sige, det hjælper jo ikke noget, hvis ikke der bliver fundet en politisk løsning. Så det, der er allermest brug for nu, det er sådan set, at der bliver sendt én med én stemme et klart besked til Bagdad, der hedder, sørg nu for at få samlet landet, så vil regeringshæren fungere, så kan den slå ISIS tilbage, og vi andre kan levere den økonomiske og politiske støtte, der skal til for, at landet kommer til at fungere. Og amerikanerne snakker jo også militær støtte. Hvad synes Danmark om det? Jeg vil ikke udelukke, at det kan blive nødvendigt for amerikanerne at gribe ind militært for at komme ud af den helt umiddelbare situation. Men jeg forstår også på amerikanerne, og det er jeg meget enig i, at det giver kun mening, hvis de er sikre på, at der også er en politisk løsning. For ellers så er det jo bare at putte sand i det åbne sår. Så det er en besked til Maliki om, at du skal danne en ny regering, hvor alle dele af samfundet er repræsenteret? Vi skal have en ny regering i Irak, og den skal repræsentere alle dele af samfundet. Og Maliki skal stå i spidsen for den. Det er jo irakernes valg. Det er jo blevet et demokratisk samfund, heldigvis. Men det skal altså være et demokratisk samfund for alle grupperinger.